Jeg vil gerne fortælle lidt om linjens parameterfremstilling, og linjens parameterfremstilling kan man bruge, hvis man har et linjekoordinatsystem, hvor man har et fast punkt, som er P0, og man har en retningsvektor, som ligger parallelt med linjen. På den her linje har man så et eller andet vilkårligt punkt, det er lige meget, hvor det ligger henne på linjen, som hedder P. Og så kan man så se, at retningsvektoren, den er parallel med POP, som er den vektor, der ligger her. Yes. Her har vi så OP, og herover har vi OPO. Det vi så kan bruge linjens parameterfremstilling til, det er, at hvis vi har det her faste punkt, vi har en retningsvektor og et vilkårligt punkt, så kan vi finde den vektor, vi har her, som er OP. Så altså kan vi nu skrive, at det for et vilkårligt punkt på linjen gælder, at OP er lige med OP0, eller OPO, plus POP. Det vi nu kan kigge lidt på, det er den her OP0, som ligger her, som er retningsvektor til P0. Og fordi den er det, så må vi skrive det på en lidt anderledes måde. Fordi at P0, det er det samme som at skrive x0 over y0, da det er retningsvektor til OP0. Og men OP0 er retningsvektor til P0. Så derfor så skriver vi x0 over y0 plus POP. Yes. Det vi nu skal kigge lidt nærmere på, det er den her med, at retningsvektoren den er parallel med POP, og at P det er et eller andet vilkårligt punkt, som ligger her. Så kan vi sige, at T det er et tal gange med retningsvektoren lige med POP. Og det gælder, hvis T det er element i mængden af reelle tal. Så altså kan vi også skrive det her POP om, så vi skriver, at OP er lige med x0 over y0 plus vores t, som var et tal, gange retningsvektoren, yes, komma, hvor t er mængden af reelle tal. Det kan man også se herovre ved, at man kigger på, at de parallelle her, og det er lige meget, hvor punktet det ligger henne, så vil t være et eller andet variabel, som vil fortælle noget om det. Det vi nu kan kigge på, det er, at vi også ved, at man må skrive retningsvektoren som h over k. Og i og med, at OP, det er, retningsvektor for P, så må vi også skrive OP som x over y. Yes. Så derfor kan vi nu skrive, at x over y er lige med x0 over y0 plus t gange h over k, hvor t er en mængde reelle tal. Yes. Altså er det her linjens parameterfremstilling, hvor vi kan se, at vi har et fast punkt, vi har en variabel, og vi har en retning. Et eksempel på det her kunne være, at vi havde en ligning for en linje L. Det kan vi gøre herovre. Hvor vi ved, at vi har et fast punkt, som er 0,b. Og vi ved, at når vi forøger x med 1, så vokser y med a. Altså så kan vi skrive, at en parameterfremstilling for det er punktet her lige med det faste punkt, som vi havde, plus variablen gange med den her, som var 1 over a, som var retningsvektoren
det var et eksempel for en parameterfremstilling.